Godt, godt. Wow, der er en lige over mig. Ej, det var fra vores hold. Bye bye! Ej, what? Hello? Okay, ikke helt. Ja. Jeg skal skud. Jeg skulle reload. Ned til dig med spray spray. Oh no. Hold sted. I'm going in. You better be. Hold on, hold on, hold on. Oh! What? Oh! Hvordan? No mind, okay. Back in it. Oh, hvad har? Lige bag ham. Åh, oh. Oh, se mit liv! Se mit liv! Åh! Oh. Du har ikke noget liv! Jeg har ikke noget liv! Åh, oh, no! It's the reload! Den er hernede. Godt det her. Der er rigtig mange. Jeg har en MQ49, jeg havde ikke en MQ49. Det er meget bedre lige nu. Oh nej, jeg kan bare se det langt væk. Oh nej, jeg glidede ned. Jeg er på vej. Det er det, vi kalder sig. You and me. Jeg bliver skudt på af flere, som jeg ikke lægger. Oh ja, jeg kan se dem. Så røg vej. Ja, godt. Ja, jeg blev ramt en gang i hovedet. Noget lige præcis med F-lyd. Jeg gjorde det. Ja. Han er der. Han er low. Jeg kan se ham. Han er knocked. Der er en bag mig. Åh. Oh. Ja.